det bliver simpelthen spændende. Jeg er æsel. Jeg er på vej mod mine horisonter. Jeg er en helt. Jeg er skøn. Jeg er smuk. Og så er jeg kendt. Og så er jeg den hurtigste æsel i hele verden. Er der nogen børn, der vil sige? Ja. Er der nogen børn, der vil sige, hvor hurtig jeg er? Ja. Nå, okay, er I klar? Ja. Så løber jeg lige hen til. Jeg går tilbage igen. Hold i øje med det. Nu! Så er det! Hold i ordentligt øje! Skal jeg vise det igen? Okay, jeg er klar. Nu er jeg tilbage igen. Ja. Nej, hvor er han? Ja, skulle du ikke være med en Shrek-film et eller andet sted lige nu? Eller? Ja, men tak fordi du er med til at gøre det her meget højtideligt. Kan du ikke, nu når du er her, prøv lige at komme herop, fordi vi kan egentlig godt bruge det til noget. Ja. Fordi det var meget pudsigt, du lige skulle komme forbi. Fordi æslet spiller jo faktisk en ret stor rolle i den her historie, som vi lige har hørt. Og jeg tænkte, hvis vi nu skulle prøve at se, hvis måske du kunne være lidt til nytte. Ja, altså jeg havde ikke tænkt, at jeg skulle sove, så det gør det. Ja. Men så tager du bare lige en lille lur, det er fint, fordi så skal jeg lige se, om ikke der er nogle andre dyr til stede. Er der nogle køer, eller nogle får, eller et eller andet? Kunne I komme herop? Så skal vi lige bruge jer til noget nemlig. Ja, så kom herover. Kom her til mig. Kom til mig. Så skal I nemlig se herover. Er der nemlig en stald heroppe i midten. Det kan I nok se. For der er en krybbe her. Prøv at komme her. Ja. Så har vi, nu jeg ved ikke om I kan se det, men der er jo så, nu har vi en stald heroppe. Vi har nogle dyr, og vi har et krybbe. Der er nogle engle også. De er herovre, himlen er herovre. Med trommerne selvfølgelig. I skal lige passe på, der ligger noget fra McDonald's her på gulvet. Godt. For nu skal vi nemlig lige prøve at høre den her historie igen. Æsel, kan du vågne op nu? Æsel, kan du vågne op nu? Er der mig nu? Ja, det er dig nu. Hvis du kan rejse dig op, og så får jeg lige nogle hyrder heroppe også, til at holde styr på alle de her dyr. Det tror jeg ikke, jeg kan klare selv. Der er en hyrde. Er det en hyrde? Ja. Det sker hver gang, det her. Æsel. Det er godt. Nu skal du se. Æsel. Ja. Vi har en opgave til dig. Ja. Jeg er nummer 1. Tag mig. Jeg er dygtig. Skal jeg løbe igen? Ja, nej, det skal ikke løbe igen. Ikke før lige om 2 minutter. Det vi skal bruge, det er, fordi vi har en pige her, som skal bæres. Ja. Maria, prøv at komme her. Og hun har også... Der er også Josef her. Josef, er du her også? Josef hiver Æsel i haven. Det er godt, nu skal du se. Æsel, Maria her er gravid, og hun skal helt hen til en by, som hedder Bethlehem. Nå, men jeg skal snart ikke tid. Jeg skal til møde i Æselforeningens strategiske møde. Nej, du skal bære Maria. Det er ikke ret langt. Det tager et par dage. Skal jeg da? Ja, og hun er lidt gravid, men hun vejer jo ingenting. Jeg er jo i fagforeningen. Ja. Og jeg har brugt mit go-kort. Du har brugt dit go-kort. Ja, prøv at komme herhen, så skal vi se. Kom, du skal ned på alle 4 her. Altså, vi må gå med 20 kilo på kilometer om dagen. Ja, det er ikke noget problem. Jeg tror ikke, hun meget mere. Og jeg har brugt min kvote. Ja. Prøv at komme ned på alle 4, så skal vi se. Så må vi lige tage det bag. Det synes jeg ikke er sjovt. Nej. Og så skal vi have Maria ophørt. Ja. Hvad har du spist? Og så Josef, du hiver lige Æsel i øret, så viser du mig større. Hvor var der 100 kilo? Arm i hovedet på mig! Det er altså ikke sjovt, det her. Hvor skal vi? Ja, for Maria var nemlig højgravid, og hun skulle hen til Bethlehem, hvor hun skulle tælles sammen med alle andre, der boede der. Og nu tror jeg efterhånden lige ved at være herhenne. Er vi ved Bethlehem nu? Ja, og nu skal vi ind. Ja, nu skal vi ind. Og vi skal have Maria ind på et hotel, hvor hun skal jo føde Josef. Synes du, kan
troede. Nej. Det er nemlig det helt rigtige, man skal sige til en gravid, det er godt. Nu skal vi se, og vi kan ikke finde noget hotel til, fordi der er mennesker over det hele. Ja, altså, det er dejligt med en stor krybbe med havre og med vand. Men jeg tror, vi er nødt til at få Maria ind i stallen, for der er ikke plads andre steder. Så Maria og Josef, I må komme ind i stallen og være der for mig. Hun skal snart flyde. De skal ikke være i din stald. Nej, nu er det jo ikke din stald. Jo, altså, mennesker skal være på hoteller, og dyr skal være i stallen. Ja. De kan ikke have alt det der blandet rundt. Nej. Har I nogensinde været ude for at komme op på sådan et hotel, og så var der et dyr? Ja, det har jeg faktisk. Men hvis du går lidt ud til siden... Nej, sådan her. Nu skal vi se, fordi nu sker der nemlig noget meget, meget fantastisk. Men Maria, hun går lige lidt over for sig selv. Ja, kan du... sådan. Klarer du det selv, eller skal du rundt? Jesus er midlertid tabt på gulvet. Jo, hun siger det er bare det lille Jesusbarn. Ej, hvor er det godt. Kan du... Kan du lægge det op? Få lige det der barn ud af min mad. Jeg har aldrig nogensinde hørt noget lignende. Altså, nogen skulle have været på McDonald's og fået en McFeast med levende æsel i. Jeg kan ikke det barn lige midt i min mad. Jeg kigger lige til den, mens du er i gang, ikke? Nej, hvor er den sød. Det var sådan er udsøgt, det er jeg sikker på. Jeg bliver lige helt stille. Og mens æslet blev helt stille, så var der lige pludselig en hel masse engle, som kom og viste sig fra hyrderne ude på marken og sang. Og det kan være, at jeg sammen vil være med til at synge sammen. Og I synger godt. Og så er historien faktisk slut. Altså, jeg vil lige gøre opmærksom på, at det var jo mig, der bar hele vejen fra Nazareth, tror jeg det hed. Ja. Og hele vejen op til Bethlehem. Ja, men jeg så det var faktisk aldrig nogensinde sket uden mig. Nej, men jeg ved det godt. Du er generelt en historisk overset person. Det er klart. Men der er jo... Ja, nu skal du høre. Prøv at høre. Hvis du går ud på Nyvej og til højre, kommer du hen til en anden kirke. Jeg synes, du skal gå ind og bare lave det samme. Fortæl sammen person her. Skal vi ikke give en hånd? Og så også give en hånd til vores engle og vores lyder og byer og Maria og Josef. Ja. Så må vi godt se igen.